Værsgo, Johan. Ja, det er Johan her sammen med Astrid. Vi er her ved Sankt Pauls Kirke nede på kirkegården for at undersøge, om har spøjelser. Personligt tror jeg ikke selv på spøjelser, for jeg er jo ikke totalt tumpe, vel? Jamen, vi prøver jo at gå herned for at kigge efter spøjelser. Det er jo nok, fordi vi er to eventyr, Astrid. Prøv nu at lade være med at være så dumme. Prøv at følge lidt med i samtalen. Men Jeg kan totalt dokumentere dig. ja. Hvad var det? Der er en total. Ja. Jeg vil sige, der er en total logisk forklaring på det der. Det er nok bare en hest, der er lidt brunstig. Der kommer løbende mod os. Der er intet at være bange for. Vent på mig! Johan! Johan! Hold nu kæft, mand. Find dit eget gennem så. Nej! Jeg skulle da bange. Jeg troede, du sagde, at der ikke findes. Det gør der heller ikke. Hvad kan jeg så for? Jeg har lyst til at kigge på lidt jord med sne på. Ja. Jamen, Johan. Hvor kom det fra? Der er jo ikke noget af det, så lad være med at sige sådan noget. Johan! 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 Nå, du klarer den også. Jamen, vi er jo partner. Ja, selvfølgelig. Men som I alle sammen kan se, er det vist et klart bevis på, at der ingen følelser findes. Hej hej. Er det løs nu? Ja. Nej, er der? Nå, nej, der er ikke Nej. lidt. Vil du holde Så du må gerne begynde. Hej, det er Johan her. Mig og Astrid vil gerne ind og undersøge, om der er spøjelser herinde. Som nogen vi kender har sagt. Kom så med, Astrid. Det er totalt spændende. Johan! Hvad er det for et sted, jo? Sankt Pauls Kirke! Og igen. Værsgo, Johan! Hej, det er Johan her. Mig og Astrid er taget hernede til